Altså, jeg tror, at den her følelse af, sådan, at det er det rigtige, jeg har valgt, det kommer lidt hver gang, at der er noget kode, der virker. Hver gang, jeg får sådan en succesoplevelse, når jeg sidder med noget i rigtig, rigtig lang tid. Og så lige pludselig, så kører det bare, og det virker, som det skal. Den sådan en yes-følelse. Så ved jeg, at det er det rigtige at gøre. Det er det rigtige sted, jeg er. Jeg kommer fra Vestjylland af, og jeg har ikke været på sådan en brobygning på universiteter og sådan noget. Så altså, hvad uddannelsesmulighederne var, har jeg ikke kendt andet end lige de sådan klassiske. Altså min far er landmand, min mor er pædagog, så det er sådan i den retning af det eneste, jeg lige har haft i tankerne indtil da. Så har jeg en morbror, som også er ingeniør. Og så var jeg i praktik hos den virksomhed, han arbejder for et par dage. Og ligesom prøvede at se, hvad de lavede, og jeg følte nogle af deres studiemedarbejdere, som lavede alt muligt spændende. Altså på det tidspunkt var det i hvert fald helt nyt, og jeg havde aldrig prøvet at kode før, så det var helt sådan meget vildt, hvad man kunne. Og der gik jeg imellem, om jeg skulle være ingeniør, eller om jeg skulle være datalog. Og der sagde de, at hvis du er glad for matematikken, og det er ligesom at det, du ligesom synes er spændende også, at så er der meget mere af det på datalogi, end der er på ingeniøruddannelserne. Så derfor så var det så det, jeg gik med, og det var datalogi. Det der med, at man har siddet med et problem så længe, og man har prøvet alt muligt forskelligt for at få det til at virke, og så lige pludselig så finder man løsningen på det. Nogle gange er det så efter fugledagen, ej, hvorfor har jeg ikke set det der før? Følelse, fordi hvis det var en eller anden lille fejl, hvor man sådan, nå, det var bare mig, der var dum, og jeg kan lige tænke mig om der og sådan noget. Men ellers, hvis det er noget, hvor man ligesom, jeg skal få det til at gøre sådan her, og man har siddet med meget længe om præcis, hvordan gør jeg det og sådan noget, og så finder man lige pludselig frem til noget, som lykkes. Så det er sådan en succesoplevelse med, at man har ligesom kunnet løse problemer. Og ligesom i matematik er der ofte forskellige formler, som giver dig det samme resultat, så er der også det samme i kode. Altså, du skal være lidt kreativ på en måde med at finde ud af, præcis hvordan vil jeg løse det, for jeg har alle de her muligheder. Men lige hvilken en af dem er det, man skal bruge? Jeg tror, alle, der ligesom programmerer, har en tendens til at være lidt dovne, men det er bare meget fint, fordi så finder man den bedste løsning. Altså, man laver et program, som kan gøre noget, som måske vil tage rigtig lang tid til at tage rigtig kort tid, fordi man gerne vil undgå den tid, det tager. Så man kan jo meget med det, som datalog, man kan være meget teoretisk, og man kan også lave noget mere praktisk. Og der tror jeg mere, at jeg gerne vil ud og være sådan en softwareudvikler, sådan som man kan prøve at skabe noget kode, altså med nogle produkter, der virker, og noget, der folk kan bruge til noget og sådan nogle ting. Det er det, jeg gerne vil, når jeg er færdig. Men præcis hvor, præcis hvad, det er stadig lige spørgsmålet.